Hej med dig og velkommen her til dagens lille hjertetip. Noget af det, som betyder rigtig, rigtig meget i forhold til at leve musikken i sit hjerte, det er at være så meget i ro og balance med sig selv som overhovedet muligt. Og en af måderne at give sig selv det på, det er ved at opnå vished. Det er så tit, at man kan være uvis omkring nogle ting, og som de fleste af jer helt sikkert ved alt til, jamen så er det bare noget, som kan æde os op indenfra, og som gør, at man er fyldt med en uro og måske frygt i kroppen, som ikke gavner os særlig godt. Et grelt eksempel fra mit eget liv var, at på et tidspunkt var jeg meget i tvivl om min far var lykkedes med at tage sig selv af dage, og jeg var nødt til at ringe til viceverden for at få ham til at tjekke, er det her rigtigt, eller er det bare noget, som jeg frygter? Og han var så inde at kigge, og han fandt min far desværre ikke i live. Han var lykkedes med at tage sit eget liv på meget dramatisk vis. Og det er et frygteligt eksempel. Der findes heldigvis masser af andre væsentligt mindre eksempler på uvished. Og jeg kan kun anbefale på det varmeste, at hvis du virkelig vil være tro mod dig selv og leve det, du brænder rigtig meget for, så er du nødt til at have vished omkring rigtig mange ting. Så jeg kan anbefale dig at gå direkte til kilden og bede om et svar på det, du er i tvivl om, sådan at du kan komme videre derfra. Det er meget bedre at have vished og vide, hvorfra man skal bevæge sig, end at gå og være usikker og fyldt med en uro inden i sig. Det var dagens lille hjertetip. Ha' det rigtig, rigtig godt, til vi ses i morgen. Kæmpe knus fra mig til dig. Hej hej.